hold. Næste hold, som består af 3 heste. Og den første hernede ved udgangen rider op mod den orange vip. Lose deroppe. Nu. Humlegården Stefani, 8-årig hoppe, der buller 165 cm i strand efter Bureau's Diamond Dancer, Bureau's Agent. Dejlig, velgående dansk varmhushoppe med 3 rigtig gode gangarter. Har startet op til LS6 dressur. Hun kan LMB-øvelserne. Hun har deltaget i semifinalen ved DR-championaterne som 4-års. Fremvises her af Katarina Leut, 8-årig, veluddannet hoppe på NB-niveau. Dejlig, smidige, bøjelige her i traversen af hun. Prisen på denne hoppe sat til 185.000 kroner, der tillægges ikke moms. Så har vi den store skimmel, der går herinde. Han hedder Ole Rolat. Er 6 år, måler 178 cm i strand. Afstamningen fra ham, det er Benison Green, hvorfra Velsin 2. En imponerende valak med stor udstråling, 3 gange der langt over middel. En meget redelig hest, men stadig med tilpas nerve og gålyst. Han er nu uddannet på middelsværniveau og har stort talent for de samlede øvelser. Der foreligger røntgenbilleder på Ole Rolat her, helt uden anmærkninger. Prisen på ham, den er sat til 300.000 kroner, der tillægges ikke moms. Ole Rolat, han fremvises af Ligger Horses. Den sidste hest herinde, den sorte hoppe, reddet af Mette Rasmussen, der kommer ned ved udgangen her. Det er Kjærmanns Håb. Hun er 9 år gammel, måler 164 cm i strand. Hun er efter Runesteinsøen påkærtet med fuldmusiksen Valstar som morfar. En smuk sort hoppe med 3 gode gangarter. Hun har blandt andet fået 8,4 i gæt op og 8,7 i ridelighed til 4-års championatet. Hun er kåret i hovedstammålen i Hanranderforbundet med dagens bedste rideprøve ved kåringen. Herunder fik hun blandt andet 9 fra fremmerytter, og hun fik det højeste pointtal i udspringning ved dressur. Hun har også allerede været i avlen. Hun har i 2011 fået et hængstefølge, der blev Sveriges bedste hængstefølge. Hun opnåede i sin første start i middelsvær dressur 65%, og hun har flere sejre og placeringer i LA-klasserne med høje procenter. Kjærmanns Håb her, 9 år, reddet af Mette Rasmussen, fremvises af MR Ross Training, og prisen på Kjærmanns Håb, den er sat til 175.000 kroner, der tillægges ikke moms. Altså 3 dejlige salgsheste igen her, og balancen med publikum nu. 9-årig Kjærmanns Håb efter Bokartet. Derefter kommer skimlet Ole Rolat efter Benison Green, Velsin 2. Og endelig så har vi nu foran publikum i hjørnet her Humlegården Stefani, 8 år, efter Bureau's Diamond Dancer, Bureau's Agent. Vi siger tak til de sidste 3 salgsheste her fra Everhorse. Tak for en fin fremvisning. Og hvordan finder I de her heste igen? Ja, metoden er simpel. I går bare på everhorse.dk og leder på navne, afstamning, størrelse og mange andre søgekriterier, så dukker de op, og så er I naturligvis mere end velkommen til at ringe skrive på dem. I må også gerne gøre det allerede her i dag.